Hej YouTube og velkommen tilbage. Fuck. Vi skal spille Guild Wars 2. Part 2. Episode 2. Jeg ved ikke, hvad filen man kalder det. Og lagde lige nu. Ja, det skal vi spille nu. Jeg tror, jeg filmer en halv time. Okay, jeg dræber lige den her. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er første gang, eller før, der lavede jeg en mand og lavede en video, men videoen, den filmede det ikke. Så det var pisse irriterende. Og der havde jeg åbnet den der mail der. Så stod ikke hvad der, så har jeg åbenbart kommet til at slette min karakter. Jeg havde det armor på. Jeg vidste ikke hvad der foregik. Lidt noget. Det var ekstra XP, og jeg ved ikke hvad. Undskyld, fuck. Og så er jeg lige at drikke mælken. Wow. Okay, det skal jeg ikke skide. Okay, okay, det var ikke lige det jeg skulle. Jeg tror jeg stod edit layout. Options. Kan man ikke gøre noget med sit layout? Løb. Skønne op. Så skal ikke bare stå indgreb. Men får bare ikke XP. Jeg tror det er, jo, det er en XP bare. Men får sgu ikke noget XP for at dræbe ting. Tre XP får man. Kæft, det er let. 3 XP, og jeg skal have 2000. Nu må de kraftedeme stoppe. Det er de nødt til. Jeg kan faktisk godt lide sådan at se ud. Hvordan kigger jeg på, hvordan det ser ud. Oh my god, de er dårlige til at dreje handel. Mega dårlige. Go to Duke. Ej. Snow Waves. Der var bare 4 waves. Ja, sat. Jeg synes det er sjovt at spille. Men det er bare irriterende sådan, at det ser sådan ud. Det der health bar. Det må jeg vende mig til, det er fordi jeg har spillet WoW i så lang tid. Det bliver jeg sgu ved med resten af mit liv. Hey, hvad den er? Nå, det er en slags boss. Jeg er lige i gang med at lægge WoW-video ind. Nå, det kan jeg så ikke. Ikke mens jeg filmer. Men der kommer WoW-video ind, hvor det viser min account for et år siden. Og min account for et år siden. Så er forskellen. Nu har jeg kun lavet 90. For sat. Jeg har kun lavet 90 nu. Og før havde jeg en level 87 og level 10. Og så et par måneder efter, tror jeg, eller sådan noget, så havde jeg en level 70 også. Lidt sjovt at se på.
Hvor er han derhen? Oh shit. Hvad skal jeg gøre? Står og slår på væggen. Hvad hjælper det? Hjælper. Det er ligesom 4 her i WoW. Eller, jo, det er fucking irriterende. Vi har til at få nogle nye spils. Det er jo selv sjovt, når man bare ikke har nogle spils. Jeg håber at komme i level 5 på den her ene episode, men tror jeg sgu ikke. Går fandme langsomt. Men jeg vil lidt level op i hvert fald. I hver episode. Men jeg tror bare ikke jeg kommer, når jeg kommer i højt level. Og jeg ved heller ikke hvad det højeste level er. Men det kan jeg finde ud af på et tidspunkt. Yes. Nu skal du sætte op. Speak to these guards to reveal renown hertz. Hvad er hertz? Ej, jeg ved godt hvad hertz er. Bare rolig også. Ej. Det var sgu da ikke her. Det er heroppe. Jeg har set ham der er sådan, der spiller WoW, der hedder Verox, eller sådan noget. Han er så nice. Jeg elsker hans videoer. Og nu skal vi høre det her. Han er mega nice, fordi hans videoer, det er sådan, de er sådan en halv time lang, og det kan jeg godt lide. De ser og spiller et eller andet spil, mens jeg kigger på ham. Det er fucking fedt. Okay. Nå! Er det sådan noget, hvor man skal level op det her? As you travel, you'll encounter magical Asuran waypoints that you can use for a small fee to rapidly travel around the world. Thank you. Ej, så tror folk på millioner. 15, 50, 70. Hold da kæft, det er stort. Det er okay stort. Jeg ved bare ikke lige om det er større end WoW. Det kan godt være, måske 80. Jeg tror det har også lidt 80. Jeg ved sådan set ikke lige, hvor fanden er han. Hvor er han? Jeg er sgu lige der. 1 til 15. Så jeg tror bare, jeg skal ud her, for jeg skal herover og Klaklyst. Jeg kom derover. Nå, vi skal bare ud herfra, tror jeg. Ja, sidste gang, i sidste episode, som der ikke kom ud, fordi den film er jo ikke. Så trykker jeg på en eller anden mand, der kom et eller andet handicap sted hen. Nej, jeg tør ikke gå derhen. Vi går lige derover. Eps, det gør vi. Vi prøver lige at se, hvad det her er. Jeg tror, det er et level opsted. Jeg tror bare, der er en base lige her. Her er noget, der er ikke noget. Så er vi hen med ham her mand med hjertet. Nej, nu slapper lige af, hvor du er. Det er sådan der, vi gør her. Okay, det kan jeg ikke finde ud af. Det er ikke bare løb. Og jeg har fået sådan... Skyder jeg med magi, altså. Ja, det gør jeg da. Nå. Jeg tror, vi skal ud herfra. Hvorfor kan jeg ikke køre hen af det? Jeg skal ud herfra. Hvad er det her? Defeat Flame Legend. Hvor fanden er det? Jeg skal dræbe en Flame Legend. Jeg skal lige se, hvor det er henne.
Det her. Hvor er Flame Legend? Ah. Okay. Men jeg ved bare ikke, hvad jeg skal. Jeg hader det. Nej, det er ikke forklaret sådan. Ej, er det bare ham? Jeg tror, jeg skal samle sig. Og det der lige min bror eller sådan noget. Nej. Nej! Åh, for helvede. Det er min mor, det der. Ej, det er min bror. Oh my god, det er sgu svært rigtigt. Det tager i hvert fald tid at dræbe ting i det her. Hvad satan er det? Er det alle mine hjælper eller sådan noget? Det må det sgu være. Nå. Selv at vi må... Ja, jeg ved ikke lige hvad jeg gjorde der. Flame Legend. Så. Flame Legend. Hvor er Flame Legend? Det er det, jeg tager ball. Hvor er det lidt flank. Det her tror jeg ikke lige kan. Ja, lige starte med at spille her. Så. Jeg skal lige ind i spillet. Okay, hvad er det? Jeg ved bare ikke, hvordan jeg åbner. Kom nu! Ej, den dog. Jeg har 500 af hjælp. Hvad var det? Wow. Jeg har ikke en skid. Nå, jeg ved ikke lige, hvad der skete der. N. Hvad er det her? World versus World. Build. Enter hero. Yes. Det fatter jeg ikke lige. Equipment. Har jeg ingenting. Ingenting. Contact. Jeg er looking for group. Help Tone. Ja, det er jeg stadig i gang med, men der er jo ikke nogen. Wow, jeg skader ingenting. Den her klarer sig, jeg ved ikke om den er god. Så meget den der skader på mig, hvad fuck sker der? Det er sgu meget helvest. Perfekt. Nå, fuck, jeg er dum, mand. Undskyld, jeg er så dårlig til det her. Men, bare lige fordi jeg skal lige lære det her. Men nu håber jeg, at den der også skal. Please. Det er jo en shaman, det er jo det, jeg skal drikke. Kan du ikke dø igen? Well. Eller sådan lidt hurtigt sådan. Jeg fik lige der en tiny totem. Okay, fint. Fik jeg lige en smok her. Ja, den der, det er mit kæld. Ja. Fuck. Jeg gider ikke det. Jeg løber bare. Ja, jeg løber væk herfra. Kommer aldrig tilbage igen. Den her var jeg væk her. Jeg ved ikke, hvor jeg skal køre student.
Ja, alene på Google, fordi står sgu. Jeg ved ikke engang, hvad jeg laver lige nu. Eller jo, jeg angriber. Jeg ved ikke, hvorfor. Hvad jeg skal bruge det til. Skal jeg collect 25 junk? I roll, der plejer jeg bare at kunne nok alt. De skadede mig. Boom. Oh my god. Det er det godt nok svært en wow. Ja, det forstår jeg ikke helt. Get wrecked, bitch. Går jeg bare under den skide jord der hele tiden. Nu dræber jeg den. Nej, jeg helvede lidt liv. Jeg gider fandme ikke. Jamen kan den der ikke stoppe mig? Jeg går der, den klarer mig op. Tiny fang. Ja, jeg ved ikke hvad jeg laver. Nå, jeg tror vi skal. Ja nu. Det er ikke meningen, jeg skal angribe. Fucking irriterende af views på min computer, jeg kan bare ikke få det væk. Nej! Typisk. Jamen, så lad det være. Kan jeg ikke bare få sådan en sygt op? Jeg kan nok alt. Ja, så skal jeg Find your strengths or exploit their weaknesses. Keep your cool. Jeg ved ikke hvad jeg skal her. Jeg har ingen anelse, det er virkelig irriterende af hendes. Et 5. Lad os lige have den her. Jeg ved ikke helt. Hvad fuck sker der? Jeg har ingen anelse om hvad jeg laver. Det er fucking irriterende, der ikke er sådan en questline eller sådan noget. Det er sådan, wow. Jeg har snakket med dig. Smokestead lies outside the Black Citadel on land we took back from the humans. It's our base of operations for further expansion into this region. We're pressing east and north, facing resistance from the Flame Legion and an infestation of Ascalonian ghosts. The legions need every soldier to do his or her part.
Jeg tæller ikke skide med. Det gider jeg ikke. Hvad for en lys herovre? Hey, come talk to me. Nej. Og jeg havde faldet ikke. Det var det. Det gjorde jeg lige der. Hvad står der? Jeg kan bare dræbe de her. Men virkelig, jeg skader. Ikke. Der er karma. Jeg ved ikke, hvor felt. Ja. Ved du hvad? Jeg skal lige hjælpe hende. Det er også fordi de er pisse. Var det bare det? Nå, nu forstår jeg det. Nej, det gør jeg ikke. Okay, jeg sender lang tid at filme det. Eller 22 minutter, det skulle da fandme lang tid at filme. Jeg har ikke lavet en skid. Jeg håber, at I kan lide min video alligevel. Ja, jeg er helt ny. Sådan en dårlig undskyldning. Equipment. Nu har. Jo. Equip. Ej, var det bare en pack? Hvad skal jeg bruge det til? Jeg vil gerne vide, hvad kommer. Nå. Hvis der er nogen af jer, der kigger den her video, som spiller Guild Wars, så må I virkelig gerne hjælpe mig. Hey. Hvad er det her? Så må jeg virkelig gerne hjælpe mig, fordi jeg har aldrig nogensinde næsten i videospillet her. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg laver. Men nej, der laver en par episoder, en masse episoder, fordi der er fandme weekend. Men det bliver først i aften, tror jeg. Fordi jeg skal hjælpe min far. Vi skal flytte i dag, nemlig. Så. Jeg ved ikke, om jeg kan lave en masse, men jeg laver så mange, jeg kan. Jeg prøver lige at løbe herhen til Goomba Hill. Hvad er det? Skal jeg have? Boom, boom, boom. That burst. Dog. Okay, nu skal jeg væk her. Jeg skal godt nok blive så meget, synes jeg. Så. Okay. Defeat Flame Legend. Det er kuttet. Okay. Har jeg lige fået en quest, eller? Okay. Er der ikke sådan en quest ting her? Nå, der er sgu en masse der. Holy shit, nu tog imod mig. Amen, det går galt, det her.
Au. Det var ikke sjovt. Jeg så sådan en video, inden jeg købte det her spil her, ikke også? Sådan en mand og hans bedstemor, de sad og spillede Guild Wars. Eller hans bedstemor skulle spille det, det var fucking shit. Det var fucking shit. Ej, det var fucking fedt. Nej, jeg tror. Jeg kan virkelig ikke target nogen, når jeg skal angribe dem, eller? Går den virkelig ikke. Morgenshot, jeg vidste det. Holy shit, det er en Bladestormer. Nej, stop nu. Han er virkelig sindssyg. Det er virkelig næst, tror jeg. Det gør han. Det fik jeg. Okay. Det er helt op. Han er OP, han der. Hvordan kan han skære så meget? Jeg skærer så let. Wow. Okay. Så mangler vi ikke så meget, som vi kan se derovre. Jo. Jeg er glad for, at de ikke bare angreb. En voldsom måde. Flame Legends står. Skal jeg prøve at dræbe sådan en? Okay, jeg tager direct. Okay, undskyld. Du vil lige komme herned, sådan. Jeg kan godt lide den her klasse, fordi at jeg kan zoome ind. Den her. Jeg ved ikke engang om det er den her. Jeg tror faktisk det er den. Og nu er vi så i sådan en periode, hvor der ikke er... Oh shit. Ja, sådan en. Nå, jeg skal bare trykke på dem i stedet for sådan en højklik. Så indrømmer det mig ikke. Der. Jamen, jeg skal dø, tror jeg. Jeg glæder mig til at komme op i level. Nå, 27. Jeg håber lige, jeg kan nå at lave den her. Efter den her, når jeg laver den her quest her. Så, det er jo ikke en quest. Det er noget underligt, tror jeg. Så stopper jeg. Så tror jeg, det begynder at blive lidt koldt. Så har jeg været med en film i lang tid. Halv time næsten. Nå, men får sgu da også den der op af, når man gør sådan her. Sådan. Damn. Kom nu. Var. Vel okay. 90 karma fik. Rip the pet training, artist, piller, kanist. Ej, den her. Efter den her quest her slags. Så stopper jeg, fordi jeg vil gerne lige spille det her. Jeg synes det er sjovt, jeg elsker. Oh shit. Jeg glæder mig til at finde en våben. Jeg gider ikke bare have sådan en træstuk, jeg ikke ved. Det er sådan en op, man. Okay. Jeg løber bare ikke. Fuck, hvor nice en angreb mig. Ja, nu der er nogen. Nej, jeg tror jeg skal op her. Tror jeg. Ja, det skal jeg. Boom. Armor replay. Nej, ikke noget. Sæt den dør altså. Det er fordi, jeg spiller lidt meget det her, tror jeg er begyndt på. Wow. Event to Warlords of Friend. Og jeg fik lige 2 chokoladebar. Hahaha. Jeg prøver lige at gå hernede i hul. Der er sgu trap. Ej, jeg prøver lige at dræbe den der. Jeg tror den giver mig noget godt. Vi skal lige level 5. Nej, 4. Det håber jeg kan nå. Den her. Den ser bare lidt svær ud. Jeg forstår bare ikke det helt.
vente heroppe, eller? Lyse op nede på korten. Skal jeg løbe ind den her? Ja, det lyser ikke. Her den lyser. Men der kommer ikke flere. Det gør det, ja. Skriv lige ned i kommentaren, hvis at lyden var højere. Er du busy? Du står sgu bare der. Så venter vi bare lige, tror jeg. Nu er den 31 næsten. Fuck. Hey, du skal ikke dræbe den. Du skal dræbe den. Oh my god. Okay, jeg løber lige med ham, fordi jeg tror, han ved, hvor her. Defeat, skridt, privat, tæft, kanon. Nej, hvad? Skal op og så skyde med den kanon der. Nej, jeg skal få en masse. Hjælper det at skyde her. Ja, det hjælper sgu da. Fuck, jeg er dum, mand. Oh my god. Jeg er dum. Lige se, hvor langt vi lige nåede lige pludselig. Men jeg er helt... Jeg er dum i hovedet. Jeg har sagtens se det. Og jeg angriber lige bare den. Fordi... Der får man også lige... Den der. Det kan klare den. Gå lige væk. Sådan, mand. Holy shit, vi kom langt op i det. Yes. Level 4 reward. Plus 30 stat increase, weapon skill 3. Nice. Yes, vi har fået en god spil, der scanner bare en lille smule. Nå, nu stopper jeg videoen, og så lader jeg uploade den her. Episode 2. Og det kommer episode 3 ud senere måske, tror jeg. Så ses. Hej.